det Signe gør bedre end andre efterskoler, det er, at de er gode til at bakke op om hinanden, synes jeg. Gode til at give plads til sporten. Så er de gode til at udvikle flokke, altså gøre folk bedre. Der er plads til både elitespillere, mesterrækspillere og hele til A-spillere. Det er lidt forskelligt, hvilket niveau. Min faglige udvikling hernede på Signe, den har været super god. Det skolen gør godt, det er, at man kan rent fagligt blive bedre, samtidig med, at man kan dykke sport på et så højt niveau, som man har lyst til. Lærerne er super gode, super kloge og tilbyder mange gode timer, samtidig med, at du også kan spille badminton på det niveau, du gerne vil. Det er jeg glad for, at der er plads til hernede. Vi var på kulturrejse til Kina, og der oplevede vi en masse måder, hvordan kineserne de trænede deres teknikker og deres måde at lære ting på. De er meget seriøse, de træner hårdt, de er ret gode, og gode træninger, vi kom til. Fællesskabet, det er kanon. Du får det, du giver. Der er plads til alle. Det er kanon, altså der er plads til mange ting, og du får mange muligheder og mange fede oplevelser.